Øvelser på gulvet har jeg færdiggjort. Det gjorde jeg under starten på... Nej, vi har ikke gjort det skriftligt. Ja. Ja, det vil virke helt forkert at komme med en nyt skilt. Fordi jeg har sagt, ja. Og vi er tilbage igen her, og det er powertumbling. Det er fynske gymnaster fra Odense og Svendborg, der virvler igennem luften her på den lange springbane. Og det vi ser i øjeblikket, at det er den yngste af grupperne. Det er drenge nede fra 10-11 års alderen, som på den lange springbane viser saltoserier, flikflak og dobbelte baglænsrotationer. Og vi er klar til den ældste gruppe. Det er nogle af de bedste i Danmark, og muligvis også enkelte finalister ved de kommende verdensmesterskaber i powertumbling, som forestår. Dansk gymnastik har jo en mangeårig tradition for at kunne lave mange flikflak og gode behændighedsøvelser, og under de her omstændigheder med det fjerde underlag, ja, der er dansk gymnastik meget godt med i den her øvelse. Men ellers er det en disciplin, der præges af russerne. Og der bliver også klovnet lidt. Ja. Hvor vi dobbelt salto, salto og dobbelt. Store, vanskelige kombinationsserier. Dobbelt, salto, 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 flikflak. Dobbelt stak og videreført. Og det er det, der disse komplekse sammensætninger af spring, som karakteriserer powertumbling. Og nu er det de mindste drenge. Og vi kan se, de har god teknik i deres spring. Ikke helt fået stilen med sig endnu. Men det er jo heller ikke nogen tilfældighed, at der netop i det sydfynske er gode traditioner for den her form for gymnastik. En paradedisciplin også for Ollerups elitehold fra Gymnastikhøjskolen i Ollerup i mange år. Og mens drengene marcherer tilbage og går klar til endnu en serie, så gør de voksne herrer sig klar. De kommer simpelthen bravende ud, helt ude fra omklædningsrummene. Der er ikke helt tilløb nok i hallen her. Og nu kommer de drønende ind fra siden her. Ja. Salto, salto, 2 gange. Dobbelt strap med handskrue. Og der bliver meget stor højde. Med det fjerde underlag og heldigvis også på bagdelen. Ja, så slår man sig ikke så hårdt, når man lander på fjederne. Ja, man føler sig næsten hensat i cirkus. Og dobbelt strap med dobbelt skrue. Oj, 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 oj. Og dobbelt. Ja. Ja, et festfyrværkeri af dimensioner. Ja, indtil nu har det jo været en ganske underholdende aften her i KB-hallen med meget forskellige kropskulturer, må man sige. Men høj kvalitet og også show og underholdning, som her. Der er jo selvfølgelig en verden til forskel på en Ivan Ivankov og så en ung springgymnast som her. Men glæden ved at dyrke idrætten, den er der stadigvæk hos Ivan, og det er der i hvert fald også hos de her gymnaster. Whip back salto 3 gange, 4 gange, 5 gange. Og sluttende med dobbelt salto. Det er sidste serie for drengenes vedkommende. Flikflak. Dobbelt hoftebøjet.
Trækker opad med armene. Får stor højde. Og som sagt, de bedste danske herrer på vej mod VM, som sidste gang blev afholdt i Odense. Med sidste serie. Hvad skal I lave der, spurgte jeg dem inden. Det ved vi ikke endnu. Det bliver frit fra leveren. Dobbeltstrakt. Whipback. Der går lidt stå i rytmen. Dobbeltstrakt. Whipback. Flot dobbelt salto. Ja. Og der kommer mange flere salto. Og jeg kan godt love, det er altså sjovere at springe på sådan en, end de der gamle sure madrasser, du havde i gymnastiksalen, da du gik i skole. Det er fuldstændig rigtigt, Palle. Ja, det er flot. Det er rigtig flot, det de laver her. Der er underholdning, der er respons fra de 1500, der giver en fantastisk stemning her i KB-hallen. Og det er også godt, det de leverer. Og jeg tror, stemningen har været så højt op at ringe, at gymnasterne er i gang med en lille ekstra serie, hvor vi kan betragte, at træneren går ind og netop støtter nogle af drengene i at få løftet dem op. De, der har behov for det, og ellers hele tiden sidder parat til at kunne gribe ind, hvis nogen underroterer. Her ser vi netop, træneren følger gymnasten i hele bevægelsen og standser med en hånd bag på ryggen i landingen. Det er en kompleks métier, skal jeg sige, at være træner. Man skal være hurtig på fødderne, man skal være hurtig på hænderne for at komme ind og gribe disse her gymnaster. Dobbelt salto med helt skrue. Og det så vi også her. Ja, bifalde brager, og det er ganske fortjent til de fynske gymnaster. Og så skal vi se dobbelte salto, former med dobbelte skruer. Måske også med 3 dobbelte skruer. Og det er altså spring, som vi ikke ser normalt i gymnasternes skoleøvelser. Der skal man op på sådan en power-tumbling-bane for at kunne udføre disse spring. Dobbeltstrakt med dobbeltskrue. Og 2,5 skrue. Der bliver virkelig sat søm og skruer i. Og det var 3 dobbelt. Det er fantastisk. Og det er jo stadigvæk en sjældenhed i springgymnastikken. Og en til. Whipback salto. Til selv med. Og afslutningen. Det er flot. Det er lige før vi næsten får stående ovationer for denne fantastiske afslutning. Men det er klart, at når ikke der skal karaktere, og når man ikke skal stå i sin nedspring, og når man har den der tykke bane, så kan der altså lave nogle sjove ting op i luften. Ja, det er klart. Og showbetonet bliver det også. 3 dobbelt baglæns salto, og må ikke tyngdepunkt er løftet en 3,5 meter. Netop fordi, at underlaget feder så effektivt. Det er dans, og det er dejligt.